prøve lige at se en dejlig clementin, jeg har. Eller, jeg har haft mange, men dem har jeg spist. Så skulle jeg lige give Anna en. Så sprøjtede det ud på mig med sådan noget dejligt saft. Så tænkte jeg, hvad var det for noget? Så sad der et dyr. Jeg prøver at åbne den. Man kan også se, hvordan den slanger sig derinde. Og jeg har købt dem i Rema 1000 og Fakta. Det skal også ske, vi faktisk også ved en Netto-tur. Jeg ved ikke, hvad for en af dem den her den kommer fra. Ja, og vi har både købt økologisk, og vi har købt almindelige. Kan vi se. Lækkert. Anna, så det stille.